Jethuset er jo Danmarks ældste industrihus og opført af general Classen som et kanonstøberhus. Der har været støbt kanoner, og der har været støbt kirkeklokker, der har været støbt ovne, potter og pander i det her hus igennem rigtig mange år. Det er Frederiksværks vugge, der ligger her. I dag bruger vi jo Jethuset som kulturhus, og det vil sige, at der hele året rundt er udstillinger, der er koncerter, der er klassisk koncert, der er rockkoncert, der er store festivitas herinde hele året rundt. Det er et sted, der giver rigtig mange gode oplevelser, både til vores turister og til hele Nordsjælland hele året rundt.